Okay, hør efter. Vi ankommer til stadion 2 timer før kampstart. Og hvad er du med? Jeg har kanonslag og pyro med. Nemlig. Og hvad har du med? Hvad hedder det? Knogjern og elefanthuer der. Nemlig. Og alt det skal gemmes i underbukserne, så vi ikke bliver taget i kontrollen. Efter vores tifo. Hvad er det nu en tifo er? Hold nu kæft, mand. En tifo er... Hold nu kæft. Tifoen, det er det kæmpe store banner, vi kører ned over hele sektion 2, hvor vi sender en poetisk hilsen til vores modstandere. Velkommen til kampen i fucking Jydsvig. Fedt! Okay, så er der 15 minutter til kampstart. Her begynder vi at synge alle vores bedste hadesange mod udebanetilhængerne. Og det er også her, vi kaster vores fadøl. Hvad hedder det? Hvorfor kaster vi vores fadøl der? Ja, fordi så er der jo fadøl ud over alle. Så vi drikker det med? Nej, for helvede. Bare ud over så mange mennesker som muligt, mand. Fadøl ud over vores egne fans? Ja, det er jo bare sådan, det er, ikke? Fedt! Okay, når kampen fløjtes i gang, så tager vi elefanthuerne på, og så fyrer vi pyro af. Okay, så det gør vi lige, når kampen er startet. Ja. Eller så er der røg ud over det hele. Ja, folk kan ikke se en skid derhjemme foran skærmen. Hvad hedder det? Bliver kampen så ikke udskudt der? Jo, det er jo totalt kaos. Fedt nok. Okay, når anden halvleg starter, så starter vi også. Okay. Vi bryder hegnet ned og løber frem mod modstandernes tilhængere med knogjern og kanonslag, og et had, der ikke er set siden 2. verdenskrig. Og så skal vi kraftedeme slås. Bang, bang, bang. Hallo? Hvad er der? Hvad med kampen? Hvad mener du? Skal vi ikke se kampen? Skal vi da ej? Det er jo fodbold for helvede. Er du helt væk, mand?